løsne er sådan, så det render østen over, og dækker marken til længere ind i land. Og det er sgu alle sammen på min skyld, sagde jeg. Men du er en del af en misære. Jamen, så kunne jeg ikke gå i klæd. Jamen det må de ikke. Det var de så kunne yde. Så må de sgu ind med at æde til der planter og græs, det går op. Jamen, for pakke der, mand. De skal også holde sit liv, alt det ting, der var græs om at komme op. Det er de få, og det er de problem. Og det er nye lov, og nye lov, de skal holdes. Men de få, de kan ikke til ret. De render rundt her i hundredvis af år. Du snakker om, som om de både var døbt og konfirmeret. Det er ikke en gang, at du ved. Det er umælende bæster. Og alligevel kan de da katekismus bageren der. Nå, men under alle omstændigheder, så må du læge en reståler, hvis du er indløst. Ellers inddrager jeg dem, og så er det sidste du siger til dem.